Beton-TV! Hver morgen hopper over 1000 studerende op på cyklen for at komme ud på universitetet. Men det er ikke helt så nemt, som man skulle tro. Jeg står lige nu ved krydset på vej til universitetet her i Odense. Og lige nu så holder der cirka 10 cyklister i kø. Men for bare 5 minutter siden var tallet helt op på 30. Og at der holder 30 cyklister i kø, skaber det problem, at de simpelthen ikke når med over. Og det er der rigtig mange, der er trætte af. Fakta er, at der er rødt lys for cyklister i hele 90 sekunder, men kun grønt lys i 20. Godmorgen. Vidste du godt, du kun har 20 sekunder til at nå over krydset? Det er meget lidt. Og du holder faktisk halvandet minut og venter på at kunne få lov til at køre over. Ja, det er ret vildt. De burde sætte det op om morgenen, når der kommer så mange. Du er træt af det? Meget. Du holder bagerst i køen lige nu. Tror du, du når med over? Ja, det gør. Men havde jeg holdt der, så havde jeg ikke noget. Har du prøvet det før? Ja, det har jeg. Godmorgen. Godmorgen. Hvad tænker du egentlig om at holde i kø her? Ja, jeg snakkede med min klassekammerat om det i går, og vi tænkte, det kunne være rart, hvis der lige kom 20 sekunder mere på i myldretiden i hvert fald. Hvor lang tid tror du, du plejer at holde her? Det ved jeg ikke. Et par minutter i hvert fald. Så der er ingen tvivl om, at de studerende håber på at få et mere effektivt lyskryds, så de får mere tid til at studere. Beton TV!